Der er nogle af jer, som har problemer med det der med forskellen på, hvornår integrerer man og hvornår differentierer man. Og så er der nogle af jer, der kommer til at skrive lighedstegn, sådan at det siger f af x er lig med f mærke af x. Og det er rigtig, rigtig skidt. Så vi starter lige med at kigge på en funktion her, bare lige for at vise, hvad er forskellen, og hvordan ser det ud rent grafisk. Så vi starter lige med at kigge på en funktion. Nu har vi en funktion her, f af x er lig med x i anden plus 3. Vi kunne også skrive den som ligning i stedet for y er lig med x i anden plus 3. Det er det samme. Vi tegner først i grafen for den. Hvordan ser x i anden plus 3 ud? Jo, men det er en parabel. Der er bare lige en skitse her. Og den hedder x i anden, så vi ved, at den peger opad. Og den hedder plus 3, så vi ved, at den skærer her. Se, det er i 3, så vi ved, at den ser cirka sådan her ud. Upsi. Og den her skulle selvfølgelig være symmetrisk omkring y-aksen. Og det her vil være fuldstændig tilsvarende. Sådan der, og den skærer i plus 3. Sådan der. Derefter så laver vi den operation, som vi kalder at differentiere. Vi skriver her, vi differentierer, sådan der. Og så går vi en lille smule nedad. Og fordi vi havde heroppe, at f af x var lige med x i anden plus 3, så får vi nu ved regnereglerne for at differentiere, at f mærke af x er lige med 2x plus en konstant, og en konstant den forsvinder bare, når vi differentierer den. Eller så står x i anden plus 3, x i anden bliver til 2x, når vi differentierer, og 3 forsvinder, når vi differentierer. Så nu har vi en ny funktion, f mærke af x. Fuldstændig tilsvarende med den her notation, vi har skrevet, at y mærke var lige med 2x. Nu prøver vi at tegne grafen for den her funktion. Det er altså en funktion, hvor vi tegner et koordinatsystem, og så skærer den i 0,0, og hver gang den går 1 ud, så går den 2 op. Den har altså hældningen 2. Sådan der, cirka. Og fuldstændig tilsvarende herover med den her notation. Y-mærke. Sådan her, cirka. Det skulle se ens ud. Det er lidt svært at tegne præcis i hånden. Derefter så prøver vi at integrere funktionen. Så vi skriver her, vi integrerer, og så får vi havde til først heroppe, der havde vi, at den hed x i anden plus 3. Så nu skal vi integrere funktionen, og så får vi hernede, så skriver vi altså integralet af x i anden plus 3. Og fordi der står plus imellem, så skal vi lave en parentes om her. Og så skal vi skrive, hvad er det, vi skal integrere med hensyn til. Det er x. Og så bruger vi integrationsregnereglerne, altså den her plus 1. 1 divideret med den der plus 1. 2 plus 1 er 3. En tredjedel x i tredje plus 3 integreret, det bliver 3x. 3x. Og så skal vi huske at lægge en konstant til her. Så får vi altså, hvis man nu skal skrive det op i forhold til stamfunktioner, så kan man sige, at alle stamfunktioner, de står på formen af store f af x, er lige med en tredjedel x i tredje plus 3x plus k. Yes. Så nu har vi integreret funktioner, og vi har skrevet stamfunktioner, eller alle stamfunktioner op. Hvis man skulle finde en specifik stamfunktion, så kunne man så for eksempel sige, når man havde lavet det her arbejde, så en stamfunktion er stor f af x, fordi man en tredjedel x i tredje plus 3x plus et eller andet vilkårligt tal. Der kan man skrive plus 7, eller plus 2000, eller minus 7, eller et eller andet i den stil. Hvis vi skulle gøre det med den anden notation herovre, så ville vi gøre fuldstændig tilsvarende. Vi ville skrive det her en gang til, og så ville vi komme frem til, så integralet af y fås ved en tredjedel x i tredje plus 3x plus k. Læg mærke til, at her har vi ikke rigtig den her store notation med store y osv. Derfor er det tit en fordel at lave det om til den her notation, så man siger f af x er lige med, fordi så kan man bruge store f af x som integralet, og så kan man bruge f mærke af x som differentialkvotient. Rent grafisk så ser det her ud, det er et tredjegrads polynomium. Vi starter lige med at lave et koordinatsystem her. Og tilsvarende herovre.
Nu kunne jeg vælge at tegne den her på uendelig mange forskellige måder. Men jeg er nødt til at fastsætte et eller andet k. Fordi før jeg har fastsat et eller andet k, så kan jeg ikke tegne den. Nu vælger jeg så at sige, at k skal være lige med 2. Det vil sige, at den bliver forskudt 2 op af y-aksen, og så ser den cirka sådan her ud. Og igen, den her over vil se helt tilsvarende ud, uanset om man bruger den anden notation. Yes. Det der så er, det er, når vi har vores funktion heroppe, så vil vi gerne vide noget om vores funktion. Vi vil gerne vide, hvad er tangentens hældning i et eller andet punkt. Vi har det her punkt for eksempel. Hvad er hældningen i det her punkt? Det kan man ikke snakke om. Hvad er tangentens hældning? Tangenten, der går igennem det her punkt. Hældning. Og det kan vi så finde ud af, hvis det her punkt nu er 2 for eksempel. 2,2 i anden, det er 4 plus 3, det er 5, 6, 7. Det vil sige, vi har et eller andet punkt her, der hedder 2,7. Så ser vi tangenten, der går gennem 2,7, hvilken hældning har den? Man kan ikke snakke om punkthældning, men man kan snakke om tangenshældning. Og der kan man så finde ud af, ved at have differentieret den her funktion, så kan man så gå ned og sige, så indsætter vi bare 2 hernede. 2 i den her, og så får vi, at tangentens hældning i det der punkt, den er 4. Hvis vi sætter 2 ind her, så står der 2 gange 2, det vil begge 4. Så det her er en anden funktion. Man må ikke skrive lighedstegn mellem de to funktioner, men det her er en anden funktion, og den anden funktion, der fortæller noget om den første. Samme gælder med den tredje funktion. Hvis man nu har herover, at vi gerne vil bestemme, hvor langt er der, hvis man nu tager herfra, fra 1 til 3, og så vil jeg gerne finde ud af, hvor stort er det her areal. Hele det her er med. Hvor stort er det areal? Men der kan jeg bruge stamfunktionen. Så går jeg herned, og så indsætter jeg grænserne her. Og rent grafisk, så kunne jeg bestemme det ved at gå ind og sige, hvad er f af 3 her, store f af 3 her, og hvad er store f af 1 her. Så kunne jeg sige, jamen, men arealet deroppe, den får jeg som store f af 3 minus store f af 1. Og det er lige meget, hvilken en af stamfunktionerne jeg bruger. Nu vælger jeg så den, hvor jeg har valgt k lige med 2. Der kommer til at stå en tredjedel gange med 3 i tredje. 3 i tredje, det er 27. Divideret med 3, det er 9. Plus 3 gange 3, det er 9. Det er 9, 18. Plus 2, det er 20. Så her skriver man 20. Man vil have en mellemregning mere på, men nu har jeg forklaret, hvordan jeg gør den der. Og så minus f af 1. Det er så 1 tredjedel plus 3 gange 1. Det er så 3. Så det er 3 en tredjedel plus 2, det er 5 en tredjedel. Og 5 en tredjedel kan også skrives som 16 tredjedel. Og der skulle selvfølgelig have været minus her imellem. Sådan der. Så, og det her giver så, det her det er 60 tredjedel, og det her 16 tredjedel, så hvis man træder dem fra hinanden, så får man 44 tredjedel. Og man kunne tilnærmet få det som, lige lave det her billede, tilnærmet få det som 14,66. Altså, så den her funktion, den fortæller noget om, hvis vi kigger op på den første funktion, så kan vi bruge den nederste funktion der, stamfunktionen, til at fortælle noget om, hvor stort er arealet inden for et eller andet område her. Så det er sammenhængen mellem de tre funktioner. Men det er tre forskellige funktioner, og man må aldrig skrive f af x er lige med et mærke af x, eller er lige med stamfunktionen til x. Jeg håber, det gav lidt mere forståelse, og ellers må I spørge.